I sommer begyndte man arbejdet med at etablere to helt nye kunstgræsbaner. Nu er det for alvor sæson for at spille på kunstgræs, og her står vi på to splinter nye baner. Kai Strandgaard, er banerne blevet taget i brug? Ja, det er de. Og de er taget godt i brug. Vi hører kun positivt, at det er en helt anden type bane end det gamle, og de er jo helt nye, så de kan jo ikke være mere optimale end jeg nu. Og spillerne er i hvert fald glade ved det. Og det er ikke så svært at forstå, hvorfor spillerne er glade. Ikke nok med, at der før kun var halvt så meget spilleplads, var den gamle bane godt nedslidt efter 11 års brug. Men nu kan man endelig melde om fremragende fodboldforhold på Ishøj Idræt og Fritidscenter. Når man ser de nye indbydende baner, så kan man måske godt få lyst til at tage familie og venner under armen til lidt spontan boldspil og fedtforbrænding i juledagene. Er banerne åbne for helt almindelige folk, som ikke er medlem af en klub? Nej, det er de ikke. Det er, der skal man altså være medlem, og medlem af fodboldklubberne for at få lov at bruge den. Man kan selvfølgelig lege sig ind, men det er så for andre klubber og foreninger. Eller en privat arrangement, hvor de vil spille fodbold, men det kræver de her fodboldstøvler på. Banerne er altså kun åbne for de betalende amatører, men forholdene er professionelle. De her baner de skal godkendes af FIFA til divisionsfodbold. Er det sket endnu? Nej, det er ikke sket endnu. Det bliver først i foråret og det handler lidt om værligt og, alle de prøvespring og boldrulle, de skal lave. Og der kommer det så nogle, jeg tror det er nogle tysk, øh, tyskere, der kommer for at lave det der FIFA-test, som skal laves for den endelig godkendt. Og hvad, er, hvad er forventninger til det? Er, det? er, det? noget, der kan gå galt? Nej, det tror jeg ikke. Det, det skulle gerne gå smooth. Det er jo trods alt øh, noget, de har prøvet før det firma her. De har været rigtig gode til det. Banerne er lavet af græsmåtter, som fyldes med gummigranulat, der skal sikre, at græsset forbliver oprejst og ikke mindst tilfører den rette blødhed og affjedring til banen. 1,5 centimeter over øh, gummiet, ja. så de er rejst op, det er, det er der højden på græsset, og så har man det bedste boldrulle, og så får man også det bedste øh, flow i spil, og sådan noget. også det giver en vis hastighed i spillet. De små sorte gummidutter er måske til mild irritation for fodboldspilleren, som let kommer til at tage dem med hjem i tøj og støvler. Men det er til endnu større gene for miljøet. Og der har jo været en række hensyn, man har skulle tage i forhold til miljøet, når man etablerer sådan nogle baner her. Hvad har I gjort for at tage hensyn til det? Jamen for det første så har vi selvfølgelig lavet sådan en, en fliseafskærmning ude ved hegnet, og så har vi sat øh, ligesom sådan noget øh, øh, plastik... Øh, afdækning op for at holde granulaten inde, når vi børster, så det ikke render udenfor. Jo, det er en simpel løsning, men, men som virker. Også når vi rydder sne, så har vi også lavet det sådan, at sneen skal gå op mod de sorte plager der, og så er det meningen, at når sneen smelter, så kan vi feje gummigranulaten ind igen. Og den gummigranulat, som vi bruger nu, det er den mest miljøvenlige, som vi kan finde lige i øjeblikket. Ellers skal man ud i noget af det her kork, og korker er jeg ikke så tryg ved, fordi det er let. Det svømmer væk i vand, og det forsvinder for os, så det her det er faktisk det, der er bedst lige i øjeblikket. Og så har vi ved udgangen har vi lavet nogle riste, og det bliver også nogle bænke, de kan se at skifte sko på. Så vi prøver at holde så meget af granulaten inden som muligt. Men der er stadigvæk noget i tøj, som vi aldrig kommer helt af med. Det kan vi ikke undgå. Men gummigranulat er ikke den eneste souvenir, som brugere af Ishøj Idræt og Fritidscenter får mulighed for at bringe hjem i deres tøj for fremtiden. Og udover fodboldbanerne, så er der jo også nye beachvolleybaner. Er de færdige nu? Ja, de er færdige. Vi mangler kun at sætte støtterne i, men det gør vi først i foråret. Jeg tror ikke, de vil komme ud i bagetøj og rende og spille beachvolley nu, så det venter vi med. Men de er færdige. Jamen, de er delt op i fire baner, så vi får fire beachvolleybaner, og det betyder også, at vi kan arrangere stævner og turneringskampe for Ishøj og Beachvolley Klub. Og det glæder vi os meget til at prøve. Det har vi ikke prøvet til. Så beachvolleybaner og fodboldbaner. Hvad er det næste på programmet for Ja, Jeg har jo ikke lige nogen planer lige nu for noget mere, men det kan hurtigt komme noget. Vi vil jo gerne have udvidet vores depotområde og måske noget område til halv, ekstra halv kapacitet men det er det er fremtiden det kommer også an på kommunens budget på den lange bane